Jeg gør for dig, for jeg nåede af til mig, fordi jeg kunne godt lige tænke mig. Det skærer så lidt. Hun er altså over der, lidt en vild masse ind imellem, når det er sådan. Det er som om, når det er sådan, at de rigtig kommer i gang, så... Når hun først rigtig sådan kommer i gang, og så skal til at lege, så er det som om, næsten, så bliver hun helt ivrig vild. Når de skynder sig at rende væk. Ja, men vi gider ikke at lege med dig. Ja. Ordentligt igen. Ja, bare. Ja, det virker. Det er altid sjovt, indtil man selv ligger nu. Det er lidt vildt, vi lige er der. Så kommer vi hjem. Nå, du synes, vi skal have noget. Hej.